lekter, rekler. Åh, så. Her. Det gamle terrassebrædder. Ja, vi er et stykke nå sammen. Hold nu kæft, en gammel røvhul. Her er også noget. Føler sig sgu helt sige som bunderøven. De er fine. Det er fordi, hvor er det her? Jeg har sat kameraet på den her Hollywood-stang, hedder den selfie. Det er fordi herover. Der har jeg en bro. Den bro her. Der er mange børn, de vil falde i. Jeg gør ikke i hvert fald. Man er ikke nogen nat, jeg kommer nat. Jeg røg i havet et par gange. Åh, helvede. Og så vil jeg have lavet et eller andet her. Alle de her brædder og alt det lort, der ligger bare fyldt, og så laver vi et eller andet hyggeligt. Nu er jeg lige ved at slæbe alt ud. Og så har jeg glemt en vinkel. Nu må jeg bruge saven. Der laver sådan en fin en der. Det er jo en vinkel. Der. Det er åbenbart mere vigtigt at få kartofler med til at sætte. Her skal det bare saves. Den grønne mælkekasse, den skulle ikke leve forgæves der. Fedest. Plank her, en rikkel. Og så har jeg det her terrassebræt. De er så ikke lige høje. Det skal jeg nok få dem til at blive. De skal bare være lige høv. Sådan. Prøv at se. Her er sådan en bitte for længere i. Så den her, den er lige så høj som planken her. Men det er heller ikke en, der skal gå over lange bro. Der skal jeg bare finde ud af, hvor bred den skal være. Nu har jeg altså sat et bitte bræt på der, men ja, den er godt nok stiv. Men jeg tog den her, fordi så tænkte jeg på, så kunne jeg sætte den på her. Nej, det skal nok ikke på den ned for at stive den mere af. Jep. Jep. Det er genbrug. Midt. Der. Der. Skruer. Det var sgu da også lige rigtig nok. Hov, for satan, det er spidsen. Ja. Jeg må ikke lov til at bande. Fedest er det hele det, jeg ikke har fået laderen med til boremaskinen. Så jeg bløder også. Især kunne have dem også spids. Det er sgu mere for lavt, når man har fri. Broen over floden kvæg. Jeg tror sgu, det er mig. Hvem der kom ind til tandlægen. Kan du ikke gøre noget imod min tandpine? Jo, jeg kan lave en bro, så kan tandpinen sgu da gå over. Er det noget, jeg ikke har været god til i skolen, så er det regning. Det er nok, fordi vi boede på Hirsholm, det var næsten alle timer en biologi. Altid hjælpe læreren med at rense rystbæt, og man skulle ned og finde musling, og hvis nu jeg tager det længste bræt og deler i to, og det er 1 meter. Det er eddermok med brædder nok, og de har også ret og vrang side, men jeg vil gerne have den pæne side op af. Ja, de bliver 40 centimeter. Det satser mig ikke nemt, når man ikke har en vinkel. Nu er det bræt her, det laver jeg lidt om på. Jeg laver til 45. Og lige, det er det sgu ikke. Det første skal sidde godt. Det skal sidde lige.
Og så skal jeg ellers bygge ud til sideren. For hvis man starter i den ene ende, så passer det ikke i den anden ende. At det rager lidt ud over at gå ind i brinken af bækken, det er jo lige meget. Og brættet skal være 45. Og ja, jeg ved godt, at der er nogen, der siger, at du skal have en karpigeringsserve. Jamen det har jeg ikke. 45. Man må bruge det, man har, når pengene er små. Vinkel. Jeg skulle også have haft sådan et land, jeg kunne lægge på. Det har jeg også, men det duer ikke. Gammel lort. Så. Jeg tager handsker på, så er der måske lidt mere sikker. Jeg hader sådan noget maskineri der. Ligesom kødhakker i køkken. Høj, det er ligesom en sømand pisser, altså heller ikke i lus i. Nå. Pænt er sgu ikke, mand. 45. Nå. Der. Roterende værktøj. Man skal også have respekt for det. Katten er løbet med målen. Det var vist et forkert bræt. Det var meget bedre. Jeg synes, det er skævt. Jeg skal se ham efter en stor vinkel. Det duer ikke, det der. Selvom jeg har målt og målt og målt og målt. Der blev overhævlet. Der blev koldt. Jeg er lige ved hjem og spise, så jeg tager jakken på. Ved at være sidste pind på værket, bruger lige sådan her en pind til at måle afstand, så de bliver ens. Det der med at sidde med en tomstok, det er jo ikke rigtig lige noget ved. Og så har jeg også fået lavet boremaskinen op. Fedest. Det var da fanden, som der blæser. Jeg bliver lidt pæn. Jeg kunne vist godt trænge til en nyt bånd. Jeg har ikke nogen. Rystepusser. Bro, brille. Klokken ringer 11. Det var den side, så er det den anden side her. Båndpusser. Som man sagde i gamle dage, når man røg i studiet, båndet ruller. Det gør det her også. Båndet ruller. Ja, til 0 kroner. Den skulle da godt bruges. Jeg synes ikke, jeg gider slæve alle. Slæbe alle de der. Lige for lidt. Hold da kæft, mand. Hvor får jeg det svin derovre? Så igen hækken. Der blæser. Jeg skal også filme. Og nu er det begyndt at regne også. Jeg tror sgu ikke lige på den pas, men det gjorde den. Sandt. Ja. Skulle man have sådan en abehånd, som søfolken har til at kaste trosser med.
ikke ned i vandet. Nå. Så. Jeg er sgu spændt på det her. So far, so good. Hvem kan? Ja, ja, lad os se, om lortet holder. Det skulle jeg nu gerne. Ja, ja, så lige pyntes lidt af. Men 3 timer og et kvarter. Det var rimeligt. Nu skal jeg lige pakke alt det strøm her væk. Og det regner.